Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersø i Skanderborg. Jeg sidder her med en utrolig smuk trøje, strikket i en masse pragtfulde farver. Men det giver jo altså også et hav af ender, som man skal hæfte. Det er ikke lige min kop te at sidde og hæfte de der ender. Jeg elsker jo symaskinen og kombinere det ind med strikketøjet. Så jeg vil vise jer, hvordan man på symaskinen kan lukke alle de her ender af, og samtidig også få syet sømmene sammen. Den søm, jeg bruger, når jeg skal zigzag ind over enderne, det er den almindelige zigzag, men jeg laver ekstra lang stenlængde, helt op på 9 her. Og så skal den være smallere. Den skal sådan lige ligge rundt om garnet, så helt ned på 1,5 i stengbredde. Så det er den, jeg bruger hver gang, jeg syr strikketøj sammen med. Her er jeg i skulderen, hvor der skal samles maske op, og der er jo alle de her ender. Så nu kører jeg en zigzag ud i kanten, og hvor jeg så ligger enderne ind over sådan en og en. Og det er vigtigt, at man har den der lange stenglængde, så jeg kan fornemme, at maskinen kommer godt fremad. Og så lægger jeg simpelthen lige enderne ind over her, så jeg får den med her i den aller yderste kant. Og de skal bare lige med i nogle få sten, så får nålen fat. Og så vil jeg, nu har jeg fået fat i de to her, ud til siden med dem, indover med de næste to. Sådan der. Og så lægger jeg simpelthen enderne ind over kanten, så jeg lige præcis får fat. Og det er bare lige nogle ganske få sten, nålen skal have fat i garnet. Den syr ned i garnet. Sådan der. Simpelthen lige nogle få sting. Og sådan fortsætter jeg hele vejen ned over her. Så er der simpelthen zigzagget over enderne her, og jeg gennemgår lige, om jeg har fat i det hele. Jeg ligner at have fat i, om de er fæstnet, inden jeg så simpelthen klipper ned enderne helt ind. Og det er simpelthen fordi symaskinen har fat i garnet og har syet ned i garnet, at jeg kan tillade mig at klippe enderne af her. Og her skal jo så samles masker op, så denne her kant bliver rullet ind, og så kommer ribben ud herfra. Samme procedure gør vi, når vi skal sy sømmen sammen. Nu har jeg så to lag, som jeg syr sammen. Det er simpelthen sidesømmen. Og det er den samme zigzag søm, jeg bruger med den samme stenlængde og stengbredde. Og så lægger jeg enden ind over her, når jeg syr. Og lige nogle få sten, og så ud til højre. Og så skal vi have friseret. Der er også ekstremt mange ender her. Shup, ud med dem alle sammen. Og i og med, at der er så mange nu, fordi der er to lag, så kan man vælge at lægge nogle af dem mod strømmen, og nogle af dem med strømmen, så man ligesom får fordelt. Det ikke er en stor klump. Og så zigzagger jeg simpelthen ind over her. Og sådan kører jeg op af hele sidesømmen og får enderne ind over. Sådan her. Hele vejen op ad sidesømmen. Så har jeg syet sømmen. Vi kan se, at zigzaggen ligger her hen over alle enderne. Og så er det, at jeg lige går ind og tjekker hver ende, inden jeg klipper den af, om den er godt hæftet fast, at nålen fra symaskinen har fat i garnet. Og så er det simpelthen lige at nippe alle de her ender af, en for en, så vi lige er sikre på, at hver enkelt er hæftet. Og det betyder så, når vi vender ud, jamen så har vi en fin sammensyning her. Man kan overhovedet ikke fornemme ender, der kører hen i strikketøjet.
Man ser slet ikke, hvor sammensyningen den er. Så i nogle tilfælde kan det godt være en rigtig god løsning. Det er selvfølgelig også tilladt at sidde og hygge sig på terrassen og hæfte enderne i hånden. Men en gang imellem må man godt springe over gærdet, hvor det er lavest. Rigtig god fornøjelse.